Okay, et let spørgsmål. Hvad hedder du? Ja, det ved jeg sgu ikke. Prøv igen. Det ved jeg ikke. Det ved du ikke. Hvad synes du om Anne Mettes datter? Ja, smukt. Hvad fanden? Hvordan vil du stave til bil? Har ingen idé. Hvor mange bogstaver er der i alfabetet? Det ved jeg ikke. Hvad synes du om dine søstres veninder? Ja, de skulle sidde ned. Hvor gammel skal du være for at må køre bil? Det ved jeg sgu da ikke. Lad os prøve noget simpelt. Hvad er 2 plus 2? Egentlig. Pis. Nu har vi jo nogle HG'ere på skolen. Hvad synes du egentlig om dem? Ja, der er selvfølgelig... Dem er jeg ikke lige så glad for, men dem der ikke er noget problem, de har lov til at være her. De skal indordne sig. De skal indordne sig. Hvad ved du egentlig så? Jeg ved det ikke. Hvad synes du om det tidligere festival? Lort. Hvad er 10 plus 3? Det er 12. Ligger Amerika i Europa? Det ved jeg ikke. Hvad hedder den skole, vi går på? Det ved jeg ikke. Det ved du vel ikke. På hvilken ø kan man finde Odense? Pas. Hvad tænder du egentlig på? En delfin, tror jeg. Hvad hedder Danmarks dronning? Pas. Hvad er 20 delt i 2? 18. Hvad synes du om første års? Det ved jeg ikke rigtigt. Det er da synd for dem. Synd for dem? Hvorfor er det synd for dem? Det er da nok det ved jeg ikke rigtigt. They stick up for me. If I were a boy, I think I could understand. Hvem er Danmarks statsminister? Det ved jeg godt nok ikke. Hvor får man mælk fra? Puha, det ved jeg da godt nok ikke. Hvilken klasse går du så i? Jeg aner det ikke. Kan du fortælle mig, hvor mange timer der er på et døgn? Jeg aner det ikke. Det aner du ikke. Nej, okay. Hvad synes du om Maria Skovgaard? Det må jeg altid svare på. Men okay, hvor bor du så henne? Du må ikke... Aner det ikke. Du skal ikke vise det her til Jakob. Hej, sol, skin på mig. Sky, går din vej. Solen er bedst til sjov og leg. Hej, sol, Jamen, hvor mange sekunder går der så på et minut? Pas. Kan du fortælle mig, hvad alfabetet det starter med? Pas. Hvordan har du det med HG'er? De skal bare væk. De skal indordne sig. Hvad synes du om det tidligere festival? Jeg var bort. Hvor mange har du været sammen med den seneste uge? Det er 19. Hvor langt tror du en 100 meters bane er? 20. En 20 boliger. Hvad dato er din fødselsdag? Det ved jeg ikke rigtigt. Det ved jeg ikke. Hvad er hovedstaden i Danmark? Det ved jeg ikke. Hvem er Kai Habekost? Aner det ikke. Hvad skete der 11. september 2001? En krig, ja. 2. verdenskrig, var det ikke der, den startede? Nej, det var 39. Hvor mange hjul har en tohjulet cykel? Det ved jeg ikke. Hvis du onanerer, hvem onanerer du så til? Det er... Frederik. Efter. Love is in the air. Everywhere I look around. Hvor langt var han så oppe i dig i går? 2 meter. Så altså, du er ikke til piger. Nej. Hvor mange har du egentlig været sammen med? Det kan jeg da ikke regne så hurtigt. Hvordan vil du selv mene, du er i sengen? Se. Sådan. Ikke helt vildt god, men fint. Hvor mange centimeter er din så? Det er sgu lige, tror jeg. Hvor mange var du sammen med i april? I omkring 29 eller sådan noget. Hvad synes du om det tidligere festival? Elendige.
Hvordan har du det med, at der går HG'er på skolen? Jamen, det er selvfølgelig ikke særlig godt, men de skal bare lige opføre sig ordentligt. De skal indordne sig. Nævn det antal gange, du tænker sjovt om din lærer på en dag. 14. Hvem tænker du mest på i løbet af en dag? Håkan. Er det egentlig ikke kun piger, der har langt hår? Kramus. Ej, det magter jeg ikke til at tænke over. Det var det tidligere festivalvalg. Virkelig lort. Hej, hvad hedder du? Det ved jeg ikke. Hvad synes du så om HG'er? Dem bryder mig ikke så meget om. Det gør jeg ikke. De skal indordne sig. Hvad synes du efterhånden om HG'er på skolen? Nej, det er jeg sgu ikke så glad for. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Hvor mange har du sådan cirka været sammen med? 2.500. Er der nogen fra skole, du har været sammen med så? Der er sgu mange. Hvad synes du om første års? De er sgu meget søde. Hvad gør de ved dig, siden du synes, de er søde? De stikker lidt. Hvor mange har du smadret på toilettet lige før? 4. Hvad så, hvis de ikke rigtig gider høre efter? Hvad skal der så ske? Bus nede syd af landet. Hvilken by kommer du fra? Jeg aner det ikke. Hvad synes du om det tidligere festival? Lort. Hvor gammel var du første gang? 10. Kan du ikke beskrive Luna Harpy for mig? Det her. Pas. Hvad synes du så om Marie Skovgaard? Ser der meget godt ud. Hvilket land er størst, Danmark eller Rusland? Jeg har ingen anelse overhovedet. Hvad er dit umiddelbart indtryk af lærerjørgen? Ret sexet, tror jeg. Kan du ikke prøve at beskrive Marie Skovgaard? Ja, det er ikke dårligt. Hun er rigtig lækker. Skriv første års for skolen. De er sådan nogle små nogen, der tror, at jeg er det hele. De skal indordne sig. Kan jeg ikke få dig til at beskrive dine store forbilleder, nemlig også 3. års? Skal jeg bare vælge en eller anden? Bare generelt. Vi er flinke, imødekommende, jeg ved ikke, kloge, hedder det.